God aften, det er fjernsynet. Med os i dag har vi via satellit verdens måske største orkester, Klaas. Og Sir Otto, jeres kritikere siger, at I jo i virkeligheden bare er et kopiorkester. Ja, det er jo ikke rigtigt. Vi nyder bare det privilegier at have andre folk til at skrive sangene for os. Klaas. Derudover kan man sige, at noget af det bedste er så, at vi så også nyder det privilegie, at de faktisk prøver dem af for os, for vi kan se, om deres hitkvalitet holder i virkeligheden. For 17 år siden i dag, Voice. Den første plade, det var Klaas. Ja, Klaas. Ja, de har jo inspireret mange. Where would you be now?
dengang scenenavne. Ja. Det var siden. Ja, vi var unge. Oh, vi fandt på nogle gode navne. Posh Class. Posh Class. Baby Class. Ja. Scary Class. Yeah. Old Spice. Det var helt... Ja. Det var godt, de her navne, som vi havde lavet, ikke? Men vi havde et problem, det var, at vi kunne ikke enige sig om, hvem der skulle være sporty for os. Det var der ikke nogen, der ville være. Nej. Så vi solgte konceptet til en... Hvad var han? En engelsk manager. Nej, jeg tror, han kom fra England. Kom han fra England? Ja, han gjorde okay. Så. Okay. Jeg tror, jeg vil vælge at sige glas. Vi er jo kendt for at ligesom at kunne lide en practical joke. Der er nogle stykker. Jeg tror godt, jeg ved, hvad for en du tænker på. Vi har en god ven i USA, som vi sendte en æske cigar og en praktikant. Er han egentlig sur endnu? Nej. Det kan jeg ikke tillade sig at være, så vi skaffede ham alligevel et rigtig godt job på et tidspunkt. Ikke? Sidder godt, hvor han sidder. Gud, hvor er det besværligt. Første gang jeg var på tur med Otto og Klaas, der ville de have alligator 4 gange om dagen. Og den her gang, der er et barracuda. Og I skal vide, hvor svært det er at få fat i den skide fisk der. Altså i kraft af jeres bedrifter og erfaringer, bliver en gang imellem kontaktet af håbfulde musikere. Er det rigtigt? Ja. Der var faktisk en skæg historie her for nylig, for et par år siden, hvor der... Der er der nogle unge mennesker fra Danmark faktisk, der kontakter os, fordi de vil have hjælp til et orkesternavn. Og det skal være kort og præcist. Det er rigtigt, ja. Og hvordan var det skulle kunne siges? Det skulle kunne udtales. Det skulle kunne udtales på alle sprog. På alle sprog, det var sådan, det var, ja. Det var det, de gerne ville have. Og det tænkte vi selvfølgelig over. Og vi anbefalede dem så at bruge det latinske navn for ordet vand. Det er rigtigt. Og det virkede. Faktisk. Var det noget, I tog penge for? Nej. Nej, vi fik ikke nogen penge. Vi blev afregnet selvfølgelig på en måde. Vi fik dem så til at skrive en sang til os, ikke? Som vi så brugte som reklame for et af vores legetøjsfirmaer, som laver dukker. Phil, can you make people clap in the... i takt? Her for nylig, der gik Disney-koncernen konkurs. Vedholdende rygter vil blande jer ind i det. Nu er jeg ikke manden... Jeg vil ikke... Nej. Det er uretfærdigt. Jeg synes, det er uretfærdigt. Ja, det var deres egen skyld. Det er fandme deres egen skyld. Jeg synes ikke, vi skal klandre os for den her. Godt så. Det, der skete... Historien er mere nuanceret, end som så. Ja. Ikke? Altså, der er jo mange ting, som skaber den her situation. Uheldige og ulykkelige og tragiske situation, altså. som Disney er kommet ud i. Stor koncern. At de forsøgte simpelthen at købe rettighederne til The Class Story. Ja, de ville lave film og tegnefilm. Hvilket er synd for dem, kan man sige. Dukker det hele. Fin idé og godt initiativ også, men måden de gjorde det på... Lige præcis, og Disney kunne sagtens være blevet en stor koncern, men de har bare ikke disponeret rigtigt. Flot, flot. We're back again. Everybody sister, everybody say. Gonna bring the flavor, better show you how. I've got some questions for you, better answer now. Oh, am I original? Yeah. Am I the only one? Yeah. Am I sexual? Jeg plukker frugt med en frugtpluk frugter. Cause if you wanna party, let me hear you. Yeah. Cause we got it going on again. Whoa, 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 am I original? Yeah. Am I the only one? Yeah. Am I sexual? Everybody, right? Everybody.
Uha, det er god radio. Kom jo oprindeligt fra Aarhus. Hvordan bliver I ved med at finde på navne? Det er ikke noget problem. Nej, de kommer faktisk af sig selv. Vi tager det, der ligger lige for, kan man sige. Det var i den nære verden. Vi købte et luftfartsselskab på et tidspunkt. Eller det vil sige, jeg er jo fra Aarhus. Og så tog vi simpelthen Sir Otto, Adam og Sten, og så lagde vi det sammen. Og så de tre forbogstaver. Til et godt mundret navn. I starten var de jo kendt som The Beatles. Ja. Det er sjovt med det der forbogstavs helvede der, fordi vi brugte det faktisk i virkeligheden i orkestersammenhæng. Vi startede orkester i start 70'erne. I Sverige. Svensk orkester. To fyre og to kvinder. To søde piger. To søde piger. Tog vi simpelthen forbogstaverne fra dem? Ja, Barb. Ja, men de byttede det så om, tror jeg. Og så lige engang have chili. Hvad fanden skal jeg så gøre? Det er den, de drikker. Fortæl mig lige, hvad var det for noget med Ørestaden? Det var da vi regnede med, at nu skulle vi til hjem, så ville vi prøve at presse på, fordi vi har et øde slot i Sverige, som vi godt vil op til en gang imellem for at stresse lidt af. Mm. Og det er lidt vanskeligt med færger og... Altså, det er svært at få 5 benziner på en færge. Ja. Og det var her, de spiste. I er jo et orkester, der er kendt for altid at drikke cognac. Hvorfor det? Åh, ja. Jo under neglene, du. Kender du følelsen af at spise grøntsager, som du selv har dyrket i din egen køkkenhave? Mm, ja, så godt. Ja, det er faktisk lidt det samme for os. Lige siden vi købte distrikte, så har vi ikke rigtig drukket andet. Og det er den, de ryger. Sidst jeg var på scenen med Klaas, der var jeg så nervøs, at jeg blev væk. I har jo også lavet mange film. Og for nylig har I fået medhold i, at det var Klaas, der opfandt det såkaldte dogmeprincip. Endnu en gang. Ja. Ligesom før, så er vi ude i noget, hvor det er os, der bliver udstillet som bussemænd. Mm. Og det har simpelthen ikke noget på sig. Det har noget, i den her situation var det noget med, at Noah von Trier lavede nogle film, som han plankede simpelthen konceptet fra en film, vi lavede tilbage i 60'erne, der hed Yellow Class Marine. Altså, det er jo ikke dansktop, det her. I har jo også fået en info i computerindustrien. Hvordan startede det? Det er længe siden. Det er meget. Hvad snakker vi? Start 70? Ja. Jeg ved ikke, vi lavede... Det var dengang med skyllemiddel. Det er rigtigt. Ja. Vi lavede noget skyllemiddel engang til... Vi lavede børnetøj. Og så ville vi have noget skyllemiddel til det. Og det valgte vi så at kalde Microsoft, for vi synes... Det skulle være blødt, ikke? Så lavede vi det, men det holdt ikke rigtigt. Det holdt ikke, konceptet var vildledende og så videre, så tænkte vi, at man kunne... Du sagde det simpelthen ikke tilfredsstillet. Navnet var det ikke. Navnet var nemlig godt, og jeg mener, vi har et selskab et sted, som faktisk bruger det i dag også. Jeg mangler ord. Ja, det er jo ikke for børn, det her. I er jo født i Danmark. Hvorfor kommer I først tilbage nu? Vi har været her, kan man sige, men måske mere incognito. Ja. Vi har brugt Danmark... Rigtig meget som fristed, ikke? Ja. Det er noget med at gøre, at når du bliver genkendt hvor som helst over hele kloden, så er det meget rart at have et sted at vende tilbage til, hvor vi kan sende butleren til bageren, uden han bliver genkendt. Mm. Og... Der er ikke så meget hype. Nej, der er enormt meget hype. Her hjemme i Danmark, der har vi jo den der, efter vi købte janteloven, der har vi egentlig godt ville komme tilbage igen, fordi den har floreret rimelig meget, ikke? Og jeg synes, danskerne meget har manglet de tre T'er, ikke? Timing. Det der, det er slet ikke sjovt. Det er overhovedet ikke morsomt. Man har vundet, hvis man siger 1, 2, 3. Oh Lord,
Won't you buy me a Mercedes Benz? My friends are drive Porsches. I must make amends. I've worked hard all my lifetime. No help from my friends. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Is that nydeligt ud? A color TV, darling, $4. Trying to find me, wait home for delivery. You stay until they, oh Lord, won't you buy me color TV? Won't you buy me a night on the town? Counting on you, Lord, please don't let me down. Prove that you love me by the next round. Oh Lord, won't you buy me a night on the town? Won't you buy me Mercedes Benz? My friends are right Porsches. I've got to make amends. Worked hard all my lifetime. I don't have for my friends. Oh Lord, won't you buy me? Yeah, man. My friends
helt andet. Måske noget helt, helt, helt andet. Jeg vil foreslå måske, at man kalder det noget andet. Jeg er bare blevet ved. Tit blevet spurgt, om det er muligt at folde Klaas i tæpper. Det er det ikke. Kelim er for stift til at rumme de mange facetter, som orkestret indeholder. Ægte tæpper er simpelthen for porøst et materiale, og der er forsøgt med en god, solid berber til 149 kroner kvadratmeteren. Men der er ligesom om den der gummibagside, der er ligesom om, den er for glat. Så nej, det kan ikke lade sig gøre at folde det orkester. I hvert fald ikke i tæpper.